Videntjenesten om arbejdsmiljø for bygherrer og rådgivere samt byggeriets arbejdsmiljøbus har afholdt et seminar om arbejdsmiljøkoordinator P hos KG Hansen og Sønner AS. Det blev til en dag, hvor reglerne omkring arbejdsmiljøkoordinering blev præsenteret, og der blev givet eksempler på arbejdsmiljøproblemer, som kan håndteres under projekteringen. Desuden blev der afholdt en workshop, hvor projekt- og byggeledere skulle drøfte, hvad der er vigtigt i arbejdsmiljøindsatsen i projektering, tilbudsgivning og opstart, samt erfaringsudveksle om overdragelse fra arbejdsmiljøkoordinator P til B. Videntjenesten og Bambus har været på besøg her i KG Hansen i dag og snakke om arbejdsmiljøkoordinering under projekteringen. Hvad får I ud af at lave sådan et seminar for jeres projektledere? Jamen, vi arbejder jo på den lange bane med at holde os opdateret inden for arbejdsmiljø og har en høj prioritering omkring det. Og derfor er det jo super godt for os at få nogen som jer ud, som har forstand på de her ting og kan spare med os om det. Og det giver os noget til hele vores medarbejderstab, at vi kan få fagfolk ud og vende nogle af de her arbejdsområder mere. Er der noget, du sådan tænker, I vil sætte fokus på her efterfølgende, eller bruge det i en eller anden sammenhæng? Ja, men nu har det jo været rigtig meget omkring koordinator P i dag, hvor det normalt ikke ligger så meget på vores arbejdsområde, det her med at løse arbejdsmiljøudfordringer under projekteringen. Og det tror jeg helt sikkert, at vi vil lave noget, om ikke andet noget overdragelse imellem P og B-koordinatoren på bagkant af det her seminar. Ja. Hvis du sådan skulle anbefale andre at tage fat i det her, hvad skulle baggrunden så være for det? Ja, men et frisk pust til arbejdet med arbejdsmiljø i virksomheden. Gode folk, der kender branchen, kommer ud og fortæller på en god måde, så det kan jeg kun anbefale.